I mange år troede jeg, at nøglen til succes var at finde den perfekte strategi. Det tog mig 7 år at indse, at jeg havde overset det allervigtigste. Hvis markedet ikke bevæger sig nok, hvis værdien ikke skifter fra A til B, kan selv den bedste strategi ikke skabe de muligheder, du leder efter. Et marked giver først muligheder, når prisen faktisk bevæger sig. Og de største muligheder opstår ikke nødvendigvis på de mest kendte markeder. Nogle markeder bevæger sig langsomt og kræver enorme mængder penge for at skabe mærkbare resultater. Andre kan fremkalde store udsving på kort tid. Problemet er bare, at de største bevægelser sjældent kommer med en invitation. De bevæger sig, mens du arbejder, sover, spiser aftensmad, henter børnene eller bare lever dit liv. Det svære spørgsmål er: hvor er du, når muligheden opstår? For en mulighed er en enestående chance. Når den først er væk, er den væk. Senere kan alle kigge på grafen og se præcis, hvor de burde have købt. Præcis der, hvor pengene blev tjent. Men ingen kan rejse tilbage og tage handlen. Er du på det rigtige marked? Og er du klar, når muligheden for at tjene penge viser sig? Hvis du har svært ved at finde de rigtige markeder og være klar, når muligheden for at tjene penge opstår, så brug 5 minutter på denne side.